Værsgo. Jeg har opfundet en ny challenge. Den hedder No Caffeine Challenge. Og den går i sin enkelhed ud på, at man ikke må få noget koffein. Og jeg er på den. Og jeg har det fint. Jeg troede ikke, jeg ville have det fint. Jeg troede, jeg ville have det dårligt. Og at jeg ville være træt hele tiden. Og at jeg ikke ville kunne få ordnet nogen af de ting, jeg gør hver dag. Men det gør jeg. Jeg kan dyrke fitness. Jeg kan gøre mine pligter. Og det kan du også. Uden koffein. Så jeg udfordrer dig til at tage samme challenge. Så skal du bare hashtag no caffeine challenge. Og så er du med på bølgen sammen med mig. Jeg er frisk. Jeg er frisk.